fin gade med lidt butikker og lidt elledninger, som der er alle steder. Hvis man sådan ude i det fjerne kan ane, at det bliver lidt bakket, så helt derovre i det mørke, der gik vi faktisk i formiddags, hvor der var noget mere sigt, end der faktisk er nu. Det var en god, men hård tur. Jeg var lige så rød i hovedet som en tomat, tror jeg. Skal jeg lige se, om jeg kan gå ind. Jeg har sådan en fælles terrasse med 3 andre. Så skal jeg lige undgå Sørens Bæller, det har jeg lovet ham. Herude på terrassen der er der nogle fine grukker og ret lækkert. Så Søren, nu kommer jeg altså ind med et kamera. Du kan bare lige stå med ryggen pænt til. Så det er så her, hvor vi bor. Der er fandme så, jeg kan lave kaffe i morgen tidlig. Og nu, hvis det skulle være. Går lige forbi dig. Ja. Og her er vores senge. Og udsigt. Og der er simpelthen en PC også, og et fjernsyn. Og så op på væggen. Det er faktisk en kjole, der hænger der, men sådan lige er brugt som dekorering. Det er jo den traditionelle dragt her. Det var vist nok for i dag.